God aften. Lad os fortsætte. Jeg har opladt kameraet. Den er lidt over 7. Jeg har høfeber, så klør mine øjne og næse. Og jeg har taget mange kilo på. Jeg har taget 3 kilo på sidste uge måned, så min vægt går op hele tiden. Desværre, så jeg bliver sådan stakåndet også. Så lad os fortsætte med at kigge på de dieselbiler. Det synes som om, at man kan få nogle rigtig fornuftige dieselbiler, brugte dieselbiler på omkring 25.000 kroner op efter. Der er mange gode biler. Nysynet og kører langt på liter og sådan. Så man kan få nogle gode brugte dieselbiler på omkring 25.000 kroner op efter. Så man kan få noget, så lad os kigge videre på dem. Man kan få noget fornuftigt økonomisk dieselbil på omkring 30.000, 25.000-35.000. Hvis man kigger sig lidt om, så jeg når ikke at blive færdig, fordi jeg er træt allerede nu, og jeg er langsom. Jeg er langsom, at der er mange biler. Nu har jeg fået hæk også. Vi har taget en lille tår. Jeg fryser også noget, fordi det er koldt, så skulle jeg tage min jakke på. Jeg skulle tage min listrøje på, der glemte dem. Jeg ligger under det her. Jeg kan også tage på nu, fordi jeg ligger med min arm ude af bilen og fryser min arm. Så der er mange fornuftige, gode biler. Ja, dieselbiler altså, dieselbiler. Omkring de der 25.000. Så, altså jeg har jo ikke 10.000 kroner om måneden til brændstof. Så det vil være helt hul i hovedet at købe sådan en Ford Mondeo 2,4 liters med sådan en V6 motor. Jeg kører 7-8 km på literen og så. Det vil være helt hul i hovedet at købe sådan en. Sådan en Ford Mondeo her, bare lige en. Det er jo grund af benzinpris, det er jo ikke kun af grøn, det er jo så benzin, der er dyrt. Så den koster, må den ikke køre 7-8 km på literen, sådan ikke? Altså den kører 700-800 km på 100 liter benzin. Så det er sådan en unge mænd, de køber, uden de tænker over, om de har råd til benzin. Fordi de gerne har noget med en stor motor, ikke? Så de så bare lige glemt kun køre 7-8 km på literen, sådan ikke? Men det gør de der gamle BMW. De der BMW 323, sådan nogle de køber. Så lad os kigge videre på diesel. Det er benzinbiler, jeg nåede op til 16.000. Der fandt jeg sådan en Volvo V70. Sådan 7-sæds. Som jeg ombygte sådan en brugt bil, sådan en partybil med LED-lys og sådan noget. Fordi der er 7 gode sæder i, og så er der rigtig nogle gode lædersæder i. Nej, det er sådan en svensk drukbil, så der er simpelthen service på med. Fuld service på. Så er der gode sæder. Det er ligesom en lænestol. Sådan en lænestol til sådan en ældre, overvægtig mand som mig. Man sidder nok fint, de sidder også på bagsædet, tror man sidder fint, ligesom at sidde i en lædersofa. Så er der sådan en, der vil være dumt at købe sådan en, af mig i hvert fald. Man er sikkert bare sjov at køre i, man har altså bare ikke råd til benzin, hvis man køber sådan en. Altså, man kører på ferie i Europa, sådan en, der er det nok lidt dyrt.
Så er der sådan nogle mindre benzinbiler, der kører 18-20 km literen. Så med de der dieselbiler, de kører altså længere. Sådan Fiat Panda, der kører 18 km, de også kører ikke noget så langt med dit benzin. Så vi når på den der Kia Picanto gengæld, eller de mega billige, koster kun 65 kroner om måneden. 780 om året. Men der kører selvfølgelig ikke, man regner med sådan en, kører måske 15 km liter i blandet kørsel. Hvis den står til 21, så burde den der køre 14-15 km og sådan noget. Men altså de der dieselbiler, de kører altså anderledes ved noget op til ca. 30.000. Og vel nogle tilfældige fra, der er sådan en Renault Megane 3, som kører. Den kører ikke så meget højt den der, men den kan så. Jeg ved ikke hvorfor jeg har åbnet, det har jeg gjort, fordi det er en stationcar. Nej, fordi gamle diesel stationcar kører ikke så langt på literen. Man får ikke en, det er kun de mere nye, men de koster så også 100.000 kroner brugt. Så de kører ikke så langt på literen, så det er en stationcar, det derfor koster 300 måneder, trækker 1300 kilo og laster. Ikke specielt meget, laster faktisk ikke specielt godt, men laster nok til, at man kan tage afsted fire mennesker med bagage. 1300 kilo, det er sikkert nok til en lille campingvogn. Så den der Fiat Punto kører helt vildt langt til 28 km liter. De koster så mere om året, så sådan en benzinbil der, den der Kia Picanto der, den koster altså kun 780. Og hvor året, de koster stadig mere årligt. Men altså bare det de kan spare i benzin. Det de sparer, det er hurtigt sparet benzin. Nu skal jeg lige have en tår cola mere, og så vil jeg lægge mig i min seng. Det koster 2.000 mere om året i grøn afgift. Men altså, de 2.000, dem er jo sparet nærmest på en måned i brændstof. Fordi de kører nærmest dobbelt så langt jo. Så det er man hurtigt tjent hjem. Altså, en dieselbil koster 2-3.000 mere om året. Det er ikke så mange penge om måneden jo. En dieselbil koster 200-300 kroner mere om året. De der man må også godt få, man kan få de der Fiat Punto Twin App. Så man kan også gå lidt op i pengene på de her benzinbiler. Så er det igen, så skal de altså blive sådan mere nye. Sådan en der Honda Getz, den tror jeg også, den trækker 1000 kilo eller sådan. Så den trækker 1100 kilo sådan, ikke? Og laster lidt under, laster ikke specielt godt, men jo nok til 4 voksne. Så gengæld trækker den ekstra meget, så det er ikke nogen dårlig bil. Så den koster kun 2200 om året. Så den trækker rigtig fint, men der er så bare ikke noget at anhænger træk på. Så den kører ikke sådan særlig langt på literen. Så den vil jeg lukke ned. Så lad os kigge videre på de der diesel. Jeg nåede ikke så langt med benzinbil. Så der er en Fiat Panda fra 2008. Den er fra 7. Den kører lige et hak mere.
det er dieselbiler. Så den kører også langt. Den kører langt 18 km liter. Det er så langt, når det er benzin. Så den går også lidt, når den er på 18,2, så går den lige ned til den der 1500 kilos klasse. De trækker alle sammen 800 kilo. Og laster lidt under 500. Så man kan faktisk godt flytte, en lejlighed med sådan en Fiat Panda, skal man lege sådan en stor, box trailer. Den kan man lege på tankstationer og andre steder, tror jeg. Så lad os lukke den anden. Men det der, det var åndssvagt at købe sådan en Ford Mondeo. Det var nok meget sjovt at køre, men nok ikke så sjovt at betale benzin til sådan en. Så lad os lukke, når der er en Fiat Panda Twin Air med en 0,9 liter motor. Det kører op til 26 km liter, men det får man altså ikke til 20.000. Så man kan få de der Fiat Panda, der kører 20,0. Det er måske først for om 2010 eller sådan noget. Også de her Citroën C1 kører langt, men de kan så trække 0, og så laster de hvis mega dårligt. Altså Fiat Panda kan laste 470. Hun laster 295 kilo, eller sådan en af dem, der laster helt vildt dårligt. Jeg kan ikke huske, om det er Toyota Aygo, eller nej, det er ikke den her. Men de trækker 0. 0, ligesom Toyota Aygo trækker 0 kilo. Der er en af dem, der laster helt sygt dårligt. Jeg ved ikke, om det er en Peugeot 106, jeg kan ikke huske, hvilken en det finder ud af. Den laster okay, man kan godt sidde fire voksne, den her. Fire voksne med sådan en 5 kilos, 5-10 kilos rygsæk. Så den kan trække 200 kilo sådan en Suzuki Alto. Men det er ikke bare det, man kan trække. Man har også mulighed for at hjælpe, så nu man havde nogle venner, så man kan hjælpe andre med at flytte ting. Den her kan trække 200 kilo, så det er meget godt at have en bil, der kan trække 1000 kilo eller sådan noget, fordi så kan man altså, man kan lege sådan en stor trailer. Så kan man flytte alle mulige ting og sådan. Så de der Ford Mondeo, de kører alle sammen 12, kommer i landet. Så der er en Fiat Panda der. Og den kører lige 20,0, det betyder at den rører ned. Den rører ned i den billigste, som vi skal købe sådan en. Trækker også 800 kilo. Så det vil også være en god benzinbil. Fordi man kan ikke få den billigste grøn afgift. Det trækker alle sammen 800. Så det er også laster 470, så det er også en fornuftig, meget økonomisk fornuftig bil. Luk den ned. Så man kan godt få benzinbil, der kører langt. Altså den kører selvfølgelig ikke 20. Den kører måske 15. I blandet kørsel kører den måske 15 km liter. Men altså, det er også længere end sådan en Ford Mondeo, der kører måske kun 7-8 km, kører dobbelt så langt literen, så den her kører nok kun 7-8 km literen.
sådan en Fiat Panda kører dobbelt. Så den kører 230 km. Det kan godt være, at den sådan en kan køre. Den kan køre op til 300.000 km måske. Det kan også godt være, at den brænder sammen. Brænder sammen 14 dage efter, man har fået. Den er næsten nysynet april. Så det vil være en rigtig hammer bil. Bil over halvanden år. Så det vil være en fornuftig bil at købe sådan en. Så nu koster det altså ikke så meget. Koster kun under 20, man kigger på. Du kan se, hvis man får sådan en til 30.000. Man kan få den til nærmest 500 kroner om måneden, under 1.000 kroner i finansiering. Men som sagt, jeg er ikke nået så langt med de her benzin. Så vi kan også bare fortsætte. Jeg kan ikke nå opgang, fordi der er så meget også tid til at læse det. Jeg skal tid til at læse og åbne sådan. Der er også de her grantepunto, de trækker 1000 kilo. Og det er sådan en grante, den er lidt større end almindelig punto. Så den er sådan lidt bredere, mere rummelig. Så den trækker 1000 kilo sådan en. Det gør den så ikke, den trækker lige 100. Men så trækker de andre 1000. Men det er jo stadig 100 kilo mere. Den trækker 100 kilo mere end Panda. Og så laster den også 500, den laster mere også. Den er også bredere bil og så. 1,69 bred. Så det kan godt give mening og købsning. I stedet for sådan en der, fordi der er både større og bredere. Den kører så op lidt, men laster 100 kilo mere. Laster 100 kilo mere og trækker 100 mere. Den er bredere, så kører den en lille smule mindre. Hvilken kan vel være lige meget. Kører så lidt dyrere og kører lidt mindre. Så nu tror jeg også, de træk 2, det gør de også. Men det er også fordi, det er lidt ældre, ikke? De andre Fiat Punto trækker 1000. Så det er det nærmest, det er en veteranbil, sådan en. 1988. Men biler fra 80'erne, de er sådan meget firkantede. De er sådan meget firkantede og klodset. Jeg synes ikke, biler fra 1980'erne er særlig pæne. Det er sådan lidt firkantet og kantet. Det er sådan hele ligesom de der Volvo biler, også nogle firkantede biler der. Nej, så ved jeg om den der, om det er en Peugeot 07, der laster 295 kilo eller sådan noget. Men de trækker 0 kilo. Altså Toyota Aygo og Peugeot 107 eller 600. Og Citroën C, de trækker 0 kilo. Ja, den laster ikke særlig godt, man kan godt lige sidde fire i. Men altså, man kan så ikke tage på, man kan så ikke tage indkøbstur til Tyskland, fire mennesker og sådan en. Og 100 kilo cola og øl og mad med hjem. Så man skal lige være opmærksom på, biler de laster forskelligt jo. Så der har vi et Piacanto fra 2004.
Den kører lige 20-24. Den kører 20-8. Så der er en Grande Punto her på 2006. Det var fra 8. Kører 16-4. Hvad koster kører den? Kører 16-9. Hvad jeg tror med det? Det er jo heller ikke en Fiat Grande Punto. Er ikke nogen Fiat Punto. Det er en Grande Punto. Så den trækker 1000. Og det er så nok de ældre, der trækker 1000 og laster 600 kilo. Så det er også en god bil, sådan en. Den laster rigtig meget og trækker 1000. Men den er jo ved, den er 20 år gammel. Så der har vi en Fiat Punto her. Den trækker 1000. Kører 16-9. Det står der så ikke lige nu, men det ved jeg, at den gør. Den Fiat Punto trækker 1000 kilo. Så er sådan en gammel af 6 der, men det er også dyrt tank op. Sådan en kører måske kun 8-9 km literen. Så jeg har kigget på den. Man kan få sådan nogle gamle luksusbiler med laderkabine og sådan. Den er også meget, meget lækker, den her. Man kan få sådan nogle gamle luksusbiler, der kostede 1 million for 20.000. Det synes jeg ikke. Det synes jeg faktisk meget billigt. Prøv at se, hvor den er stor og lækker indeni. Den er lige til at splitte ind og sove i. Jeg bare smed en skummadras ind. Nej, sådan en Mercedes. Den er simpelthen så stor bag. Man kan se, at man kan ligge og sove bag sådan en Mercedes uden at lægge bagsædet. Jeg ved ikke, om der er nogen Mercedes åben nu. Nej, de der Mercedes er så lange, man kan nærmest ligge. Man kan ligge bag uden, hvis der er 1,60 m eller sådan. Man kan ligge bag uden at slå bagsædet og ned. Jeg ved ikke, om jeg havde lukket, jeg havde Mercedes åben. Og den her, sådan en der fra 2005. Så de er også nærmest 5 meter lange eller sådan. 4,85. Ja, de er så lange af bag, at man kan sådan, altså jeg kan godt ligge der, jeg bare trække benene op. Jeg er selvfølgelig også kun 1,80 m, så trækker mine ben op, så er jeg jo så 1,60 m. Altså jeg kan godt ligge på siden. Jeg kan godt ligge på siden og sove med mine ben trukket op. Så jeg kan godt ligge og sove på 1,5 m. Jeg skal så bare ligge på siden og trække benene op, jo. Og det er så diesel, men jeg nåede op på ca. 30.000 med diesel. Men der er altså nogle andre nu. Men det er gamle diesel stationcar, kører ikke så langt, så det er derfor, at den her kører 22.7. Men altså i forhold til benzin er det jo rigtig langt. Så der er altså en Punto, der kører nærmest 28 km liter sådan en. Og for Focus også kører 25, så den kører endnu længere. Så den kører endnu længere end sådan en Megane der. Men den trækker, Meganen trækker 1300 kilo. Og laster 35. Den trækker ikke noget, hvad det kan nok gøre.
Lad os starte 580 måske. Så den kører altså også en Ford Fiesta diesel. Kører nærmest 28 km liter. Det er sådan en Grande Picasso, der kører også. Men der er 7 sæder sådan en. Den laster over 700 kg, sådan en 750 kg. Nej, det gør den ikke. 615. Der er en anden en, der laster 723. Men det er også en gammel en, den her. Så den kører 30 km, Fiat Punto diesel kører 30 km liter. Hvis den kan køre 22 km blandet, så kører den jo rigtig langt, jo. Så det vil være en fornuftig bil også. Så trækker den også 1000 kilo. Men altså, der er forskel på, hvad benzin- og dieselbiler trækker sådan en smule mere. Så det er nok derfor, jeg husker, at altså diesel Punto trækker 1000. Den laster så ikke særlig godt, desværre. Så nu er jeg mest til stationcar. Så er der sådan en Grand Scenic også. Laster lidt under 700. De der Peugeot 206 diesel, de kører også pænt langt. Så men lad os nu komme videre med benzin. Så er den der Audi A6 benzin. Den laster ikke engang specielt meget. Den laster 65, hvilken ikke. Altså, det er hverken lidt eller ikke meget. Det er ikke særlig mange kilo. Så er vi heller ikke særlig meget op. Altså vi er under 20.000. Så jeg kan ikke nå det, fordi der er så mange biler, og jeg kigger både på diesel og benzin, så jeg skal bruge mere tid. Så jeg tror, den her trækker 1000 kilo også. Så den Mitsubishi trækker, nej det gør den så ikke, 750. Den laster fint nok. Men den trækker mere end en Kia Picanto trækker 700 kilo. Laster 490, så den både trækker mere og laster mere end sådan en. Vi har den også her Mitsubishi Colt 2005. Kører 18.2.